Og jeg håber, far gider tage den. Og det kan jeg blive ved med sådan en hel dags tid. Ja. Men jeg afleverer den ikke altid lige flink. Det gør jeg ikke. For den skal jo lige knæves i. Så det så tager vi det igen. Ja. Jeg har ikke kastet den endnu. Hvor det går, hva'? Nej. Som I kan høre, er jeg ganske utålmodig, men det var meget, meget bedre. Hagen op der, så kald du Molle. Nej. Er der noget der? Hvad? Kom op. Ja, kom op. Kom op der. Jeg tror bare, du skal lige sætte hånden lidt ned, så tager hun den. Ja. Ja, det var fint. Fint, ja. Du er sød der med. Hun er simpelthen så nuserpuser. Jeg var helt oppe hos mig. Ja. Du er dygtig. Ja. Hvad er I gang i? Hvad laver I? Hvad laver I? Hvad laver I? Hvad? Du får spist en skat, du er helt vild. Ja. Du er da en plan. Er du så glad for? Hvorfor det? Hvorfor er du så glad? Ja. Jamen søde ven, du er en gammel kone jo. Du er en gammel kone. Hvor blev den af? Så tag den da. Ja, hvor tager det, hun er så fræk. Hun er altid fræk. Ja. Jamen, du er dygtig. Du er sød. Ja. Wow. Ja, jeg er så glad. Hva? Jeg er så glad. Kom så med den. Du kan jo næsten ikke gø med den i munden. Kom så med den. Kom så bolden. Er I så glad? Hvor er I så glad? Ja, I er så glad.
Kom så, vent den. Skal vi se, om vi kan finde noget? Ja. Kom så, vent den. Jamen, kom med den. Ja, kom med den. Nå, det er jo jo. Hvad skat? Det er godt. Josefine. Ja, så roligt. Så, ja. Så, ja, kom. Ja, kom. Kom så, ja. Synes du slet ikke, det er sjovt? Ja. Synes du slet ikke, det er sjovt? Det er hun jo, det er de jo to. Vores Josefine. Ja, og nyklippet.